Velkommen til dette podcast for indledende programmering. Mit navn er kokon, og i dag skal vi kigge på deklaration af variable. Når det gælder programmering, så er en variabel en værdi, som kan ændres under udførelsen af vores program. Det er i modsætning til en konstant, hvis værdi netop ikke kan ændres under programudførselen. Lad mig lave en main metode, så vi kan komme i gang. Sådan der. Før en variabel kan benyttes, så skal den deklareres. Sådan en deklaration består af to trin. Først skal man angive en type, såsom int, for en heltalsvariabel. Dernæst kan man angive et navn, såsom newvar, vælger jeg lige her, til at referere til vores heltalsvariabel. Formålet med deklarationen er at reservere plads i jeres maskines hukommelse til variabelens værdi, hvor I kan benytte den angivende betegnelse, altså i det her tilfælde newvar, til at læse og skrive til værdien. Vær dog opmærksom på, at man må følge visse retningslinjer, altså regler, ved navngivning af sin variable. Først og fremmest skal hver deklareret variabel have et unikt navn i det virkefelt, hvilket er et emne, vi går i dybden med senere hen. Det betyder egentlig bare, at det ikke er tilladt at deklarere to variabler med det samme navn. Så hvis jeg for eksempel går herned og deklarerer endnu en ny var, så får jeg en fejl. Det er ikke tilladt. Derudover så er en variabels navn er følsomt, eller case-sensitive, Hvilket bare betyder, at der er forskel på, om vi benytter store eller små bogstaver i to ellers lignende variabelnavne. Så hvis jeg for eksempel går ind og ændrer det her store v til lille v, så er jeg ikke nogen fejl længere. Så ses navnene som værende unikke. Når det så er sagt, har man inden for langt de fleste programmeringssprog fastlagt konventioner for, hvordan forskellige konstruktioner bør navngives. Eksempelvis anbefales for variable i Java at begynde lille begyndelsesbogstav, efterfulgt af stort begyndelsesbogstav for hvert nyt ord i navnet. Det vil sige, at den her variabel ikke følger konventionen, mens den her gør. Forsøg desuden at give jeres frie variable meningsfulde navne for jeres egen skyld. Når især når jeres kodebase vokser, da det ellers kan være svært at gennemskue, hvordan ens kode egentlig fungerer, når man endelig er færdig.